Att åka på kroferie och finna lugnet på en äkta dansk kro är en sann njutning. Och en av Danmarks cirka 450 kroer är Luneborg Kro. Och den förestås utav Marianne Kiel. Och hon ska själv få berätta om stället. Normalt, hvis du kører i Nordjylland, så ved de fleste, hvor den ligger. Selvom den ligger herude in the middle of nowhere, så er den alligevel sådan lidt kendt her i Nordjylland. Altså grunden til, at den bliver rimelig kendt, det er jo sikkert, fordi vi forsøger os på at lave virkelig ærlig mad. Og prøver at bevare kroen så autentisk som overhovedet muligt. Så den er stort set ikke forandret udseende, siden den blev bygget i 1959. Jeg har haft kroen i 20 år, og det har været 20 spændende år. Det er jo et sted, men altså jeg er jo gift med kroen, det har jeg været i gennem mange år. Og man kan sige, at det her det er lidt afstressende at komme her. Fordi der er ikke noget til at forstyrre ens energier. Det er ude på landet, og der ligger ikke et diskotek eller noget andet, der kan være tillokkende, eller en masse butikker. Det er kun kroen, og man bliver nødt til sådan at finde en ro og en hvile, ikke? Fordi der er ikke noget alternativ, når man er havnet her. Jo, man kan da køre ture, det gør folk jo. Køre til stranden eller køre til Aalborg. Men når man først er hjemme her, ikke, så er det stilhed og ro.